Christian, Christian! Seneste nyt på kendteblogger. Christian og Mikkel er tilbage med nye videoer. Lad være med at anmelde den, selvfølgelig. Jeg forstår ikke lige, hvorfor nogen vil anmelde jer. Nej, hvor pokker puha! Med alle de bøsser, vi har på Facebook efterhånden, så er der 5 stak nok til en pølsemix. Nej, to trutmunde. Hvad laver I så på jeres side? Jeg vil lave 5 YouTube-hilsner. Stak, hvis de 5, der skal overvære det med andet porno. I den mere seriøse afdeling, så laver Christian faktisk musikvideoer. Her ser vi ham for eksempel fra musikvideoen Waiting For You, hvor han lystigt stiger ud af et vildt blændende lys fra morgenstunden af, som giver overhovedet ingen mening, fordi det værste, der kan ske for mig om morgenen, det er sgu da, at min mor kommer ind og åbner vinduet, og at lyset blænder mig fra morgenstunden af. Og lad os ikke undlade Boris af videoen. Boris hører kun til på vejen, hvor han lystigt kan mime, mumle, eller hvad fanden det er, han laver til sange som... Man vil jo aldrig for gammel til Disney. Og selvfølgelig, mine damer og herrer, så kan vi ikke undlade det her blik. Og så finder man ud af, at det er en dreng, han kigger på. Dude, du kender aldrig, hvem jeg har skruet i dag. Det var alt, hvad jeg havde for i aften, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, I nød videoen, og hvis I gerne vil have flere episoder og kendte vlogger, så må I meget gerne give videoen et like. Have en fortsat god aften og god nat, drenge og piger. Det er Bob for Sexologbutikken. Vent nu lige lidt, det er mig, der er Bob for Sexologbutikken. Sut din pik. Ja!